Boys, det bliver uden facecam i dag, det bliver en hurtig video, fordi at jeg skal lige snakke om den her delivery, vi fik i dag. Jeg lavede et opslag med det tidligere, men jeg vil gerne lige få det helt afklaret, og hvad der skete. Fordi at det er meget, meget vigtigt det her. Og det her, det er algoritmisk præcision, boys. Fordi vi kigger på den her repricing, der hedder 3674 ticks på 1 time i løbet af vores AM session. Og det her, det bliver lige en hurtig gennemgang, bare en hurtig video til dem, som der gerne lige vil have lidt ekstra sauce, og ligesom lige blive kladefærdet i, hvorfor at det skete. Og det skal vi bare gå i gang med. Så vi ser her onsdag, hvordan vi accumulator, og så i vores AM session ser vi et fint flush towards the downside, direkte ned i direkte ned i den her busy, som er meget, meget vigtig, fordi at den tager et previous day high, og så tager den også et meget vigtigt price level i form af vores 29.500 price level her. Der former vi en meget, meget flot busy, som markedet vælger at leave untapped, og det skal vi selvfølgelig ned og rebalancere, og det får vi gjort her. Læg mærke til reaktionen, vi får fra Continuing Encroachment, meget, meget flot, og vi ser en meget, meget eksplosiv repricing derfra, direkte op i vores daily busy, som vi former. Går vi ud på daily timeframe og kigger, kan vi se, at vi former et daily bearish fair value gap, som selvfølgelig skal retestes, hvis vi skal remain bearish, og vi skal se resistance derfra. Går vi ned på 1 hour igen, boys, slå lidt lammerne ud, fordi at det går hurtigt det her. Vi ser retest her, skriver jeg ud inden under opslag, så skriver jeg, om jeg kommer til at lægge mærke til reaktionen, og om ES vil følge med op i gapet, eller om det vil leave det untapped, fordi ES ikke havde testet det her gap endnu, mens NQ havde. Det bliver en ny dag. Torsdag, vi trader længere op i det her gap. Vi ser et fucking flot reaktion på Consequent Encroachment, og vi begynder at flush derfra. Hvad confirmer for mig, at det her det er vores vendepunkt, og det her det kommer til at være en fucking eksplosiv dag? For det første har vi set den her massive repricing op i vores meget, meget vigtige point of interest, som selvfølgelig skal rebalanceres, før vi kan distribute. Men det, som der virkelig confirmer for mig, er, at når jeg klikker hen på ES, så kommer I til at se en meget, meget vigtig reaktion. Læg mærke til, hvordan ES aldrig tager den fucking SIBI. ES retester ikke den SIBI, det er en meget, meget vigtig Kraken correlation. Og når vi ser den her price-based SMT på et PD-array, og en daily SMT, som er en time-based, meget, meget vigtig SMT, blive formet i det her meget, meget vigtige område, så kan vi regne med, at pris er færdig med at manipulere hvorhen? Til upside selvfølgelig, og vi kan se distribution til downside. At vi ser en så lækker reaktion fra ES her, læg nu mærke til, hvor tæt på vi er, og det er ikke random, at vi ikke tester den her SIBI. Det skal ske. Det skal ske, at vi ikke tester den, fordi at det er den vigtigste Kraken correlation, vi overhovedet kan få. Og det er så meget med til at confirm for os, at vi kommer til at se sådan en her repricing ned. Og det er derfor, det er så vigtigt at have higher time frame overblik over din fucking chart, fordi at hvis du ikke har det her overblik over din higher time frame, så kan du ikke gøre en skid på lower time frame, fordi at der var ingen entry muligheder her. Der var måske to entry muligheder her i den her leg, ellers så var det bare et fucking drop. Der sagdes bare 5. Og jeg kommer til at gå ind under den entry mulighed, som jeg ville have taget. Jeg havde desværre ikke mulighed for at tage den i dag, boys. Det må jeg sgu også være ærlig at sige, at den missede jeg selvfølgelig, eller ikke selvfølgelig, men den missede jeg desværre. Og det er jeg selvfølgelig ærgerlig over, når jeg havde forudset, at vi ville få en reaktion på det her. Selvfølgelig kunne jeg ikke have sagt, at det ville blive så eksplosivt her, men jeg havde i hvert fald regnet med meget, meget bearish price action. Efter at se sådan en her flot algoritmisk reaktion fra de her punkter her, vi snakker om. Men nu går vi lige tilbage på NQ, og vi går ned på en 1 minute chart. Og så kan I bare se den her repricing her.
Det er så vanvittigt det her, og det er så smukt, fordi at det er sådan noget her, man kan fange, når du kigger efter de rigtige ting. Der var news i dag. Okay boys, spids lidt lommen ud igen. Nu går vi i gang med runde 2. News 8:30. I ved, når der er news 8:30, så kommer jeg til at holde rigtig meget om i vores news candle her. Især når det er den candle, som der repricer op i vores consequent encroachment af vores daily CB. Den er rigtig, rigtig vigtig, den her candle. Vi trader ned i den her, og vi accumulator egentlig bare, og vi venter på market open. Når at især at higher timeframe aligner rigtig, rigtig meget med en bearish day, og ligesom viser jer, at vi sætter et rigtig, rigtig stort move op, og I skal gøre jer klar på, at det her det kommer til at ske, så kommer I til at se accumulation op til market open, fordi det er ligesom market open, der kommer til at skyde det hele i gang. Så det er derfor, vi ser fucking chop her. Det er fordi, vi venter på 9:30 her, som selvfølgelig åbner. Den eneste mulighed, som jeg så som en valid entry mulighed, det var, vi åbner, læg mærke til, hvordan vi åbner, det er meget, meget vigtigt det her. Vi åbner high, så vi åbner højt, tager det her buy side liquidity, open high, man kan også sige open manipulation og distribution, under vores 8:30 price level, så vi ser et break below vores 8:30 price level. Vi former 2 CB'er her, og vi ser et lille retracement. Nu går vi over på ES igen. Ja, okay, shit. Vi skal lige tilbage her. Jeg håber, I så, at NQ ikke retestede de her 2 CB'er. Læg mærke til, hvordan ES gør det. Spids øre, hvad jeg siger nu, boys. Det her mønster er præcis det samme på 1 minute, som det var på fucking 1 hour. Det er igen, hvor at det ene marked ikke retester en CB, men det andet gør. En Kraken correlation. Kan I huske, jeg lige har sagt, at ES aldrig tabede den her fucking daily CB, men det gjorde NQ. På 1 minute timeframe er det præcis det samme, bare ES der retester en CB, hvor at NQ ikke gør. Men der er en ekstra ting, som der confirmer for os, at det er nu, at vi skal distribute på market open, at der ikke er tid til noget som helst buy side. 30-minute cycle SMT. 30-minute cycle SMT direkte fra market open, hvor vi også ser open high på ES og close. Boom, flood the face derfra. Boys, 30-minute cycle SMT på en lavere timeframe confirmer for os, at manipulationen er slut, og vi skal bare se distribution til downside lige med det fucking samme. Hvis du ikke er inde... Fuck, jeg hader det her lortet trading view chart piss her. Nå, fuck det. Hvis du ikke er inde i den her candle, så skal du være inde på det her retest, hvor du har en ES chart åben, og du ser, okay, fuck, vi retester de her 2 CB'er på ES, men det gør vi ikke på NQ. Så skal du være inde her. Det er det eneste, jeg kunne se. Eneste, jeg kunne se i dag, som skulle være en valid entry muligheder. Ellers, så er du done. Læg mærke til, at det her punkt, vi går ned i. Læg mærke til reaktionen, consequent encroachment, boys. Det er ikke random, den her reaktion. Fra det her gap selvfølgelig igen, går vi ud på en hourly timeframe. Eller det var selvfølgelig den her, bum. Der kommer lige en ekstra ting, boys. Det kan godt være, at vi ser et drop på 3.600 ticks her, men vi ser altså også et retracement op på 2.500 ticks. Hør hvad jeg siger, vi ser et retracement op bagefter på 2.500 ticks, det er altså også crazy. Og hvad er med til at sætte det her retracement op, boys?
Jeg går over på ES igen. Det hele handler om intermarket relationship, boys. Daily Bearish SMT. Bum. Det her er med til at sætte vores repricing op. Når vi har en daily timeframe på begge sider af marketplace, hvilket vi har her, en bullish, eller en bearish SMT, og en bullish SMT. Jeg tror, jeg fik sagt bearish SMT her, men det er selvfølgelig en bullish SMT. Når vi har SMT på begge sider af marketplace, så er det altid no trading zonen for mig. Jeg trader aldrig, når vi har SMT's på begge sider af marketplace, så jeg kunne ikke deltage i det her flotte retracement her, og jeg kiggede slet ikke efter trades i det område, fordi at jeg vidste, at vi formede SMT på begge sider af marketplace, og så holdt jeg mig væk. Så det eneste for mig, der havde været valgt, det var at fange en entry her på Market Open, og så ride the wave ned. Højst sandsynligt ikke 3.600 ticks, men i hvert fald, måske, altså det her low key, det er rigeligt for mig. Eller customer encroachment af den her BC, som jeg så som et meget vigtigt area, som selvfølgelig skal reprices. Men boys, jeg håber virkelig, altså I skal forstå det her. Det er så vigtigt, at I forstår det her, og jeg vil råde jer til at se den her video om igen, hvis det lige gik lidt for hurtigt. Fordi at det er så vigtigt det her, og der er så mange årsager til, at vi ser den her repricing ned. Der er intet af det her, der er random. Heller ikke vores retracement her. Det er aldrig random. Der er en grund til, at vi ser sådan et stort retracement her. Et punkt, jeg ikke har snakket om. Den her Sibi. Den her lille lorte Sibi. Jeg snakkede med en af jer, som der ser de her videoer, hvilket du er pisse nice, dude. Men jeg snakkede med en, hvor jeg vil lige snakke om, at de punkter, som jeg bruger, der er ikke et eneste punkt på min chart, der er random. Ikke et eneste punkt. Jeg håber virkelig, at hvis der er en derude, der kan sige, inden jeg siger det lige om lidt, men hvis der er en, der siger til sig selv nu, hvorfor den her Sibi er vigtig, kun den her Sibi, hvorfor er den vigtig, og hvorfor ser vi en flot repricing hernede, hvor vi ser det blive brugt som support, hvor vi ser det blive brugt her som et push, det sidste push formes herfra op i vores constant encroachment. Så det er support her, direkte op i constant encroachment her. Hvorfor ser vi det blive brugt perfekt som support og perfekt som resistance her senere på dagen? Eller det er så det er så dagen efter, men dagen efter bliver det brugt fucking perfekt som resistance. Lige et lille bitte tab, og så ser vi endnu en fucking repricing ned. Hvorfor har jeg brugt den her Sibi? Der er en eller anden fucking syg kat udenfor, der er fucking miaver af helvede til at slå den ihjel om lidt. Men, okay, det gør jeg ikke, men boys, hvis at I ikke har sagt det til jer selv, så er det, wow. Jeg har ikke engang chartet den her streg ud før, eller det her low ud før, men prøv at se reaktionen her. Okay, den taber det ikke, men det er fandme tæt på. Det er vores Wednesday low, vores previous week low, der bliver brudt af den her Sibi. Det er derfor, den er så vigtig. Et time-based, meget, meget vigtigt low, der bliver brudt af den her meget, meget vigtige Sibi. Den er ikke kun vigtig, fordi at det er et previous week low, boys. Det er også et ekstremt vigtigt low, fordi det bliver formet inde i vores gamle New Week Opening Gap. Det er det laveste, vi kommer i vores New Week Opening Gap. Og vi ser også, at det er den her repricing ned, som der tapper vores 30.000 price level, som fucking former hele vores smart money reversal og får pris til at gå op her. Det er det her low, der sætter hele vores buy side delivery op her. Kan I se det? Selvfølgelig er det et fucking vigtigt low det her. Og det bliver brudt igennem af den her CB, hvilket gør den her CB til en af de mest vigtige PD arrays på min chart. Den her uge i hvert fald. Den her repricing er ikke random. Det her lille bitte retest er ikke random. Nå, men hvis vi også lige skal tage, hvad jeg regner med, der kommer til at ske. Vi ser, at vi repricer ned den her BC lige nu, super flot. Lige nu bruger vi den stadig som support på NQ. Læg mærke til, hvordan vi trader under den
på ES. Jeg kommer til at holde øje med, om ES vil utilize den som resistance. Vi ser, at vi former det her low her, som bliver brudt af den her SIBI. Hvis det her low bliver utilized som resistance, samt den her SIBI, som bryder vores BC til downside, så har vi et bearish market structure shift pattern, hvor vi har en BC, low, SIBI og så high i form af vores retracement. Ser vi resistance for det, så regner jeg med et push ned imod mere sell-side liquidity. Det kunne for eksempel være det her daily low, og hvis vi er rigtig, rigtig aggressive, så det her low. Men igen, så er det fredag i morgen, og jeg regner egentlig ikke med, at pris har super meget tilbage i posen efter den her repricing ned og op. Men jeg synes stadig, at det vil være et fint drawn liquidity. Men nu må vi se. Det kan også være, at det bliver en choppy ass delivery, vi får at se efter den her repricing. Nu må vi se. Men vi tager det til i morgen, og ja, higher timeframe kommer til at confirm for os, om vi kommer til at se den her flotte repricing ned. Yderligere i hvert fald. Og ja, lige nu er det egentlig mest det, jeg kigger efter. Hvis at NQ holder sig over det her punkt, og vi ser ES begynder at trade op, så kunne jeg godt regne med, at vi ser en lille repricing op, og reteste nogle af de her CB'er her. Gør vi det, så ved jeg sgu ikke, om jeg regner med det store fra i morgen af. Men ja, boys, vi må se. Ja, sorry, jeg lige var... Ikke engang, nej, fuck det. Altså, jeg grunden til, at jeg lige er sådan lidt klar i spyttet, det er fordi, at jeg elsker det her, boys. Jeg elsker det her så meget, og jeg bliver nødt til at fortælle flest muligt om, hvor fucking præcis det kan se ud, hvis du ved, hvad du kigger efter. Og det er derfor, at der lige er lidt hård tone, eller lige lidt, det bliver lige, det skal fortælles ordentligt det her. Og det bliver fortalt med meget, med det er følelserne ude på tøjet, og det er det hele, dude, men det er fordi, at jeg elsker det så meget. Jeg elsker det så fucking meget at se sådan noget her ske. Og det er det her, jeg har dedikeret de sidste 3-4 år af mit liv til. Eller ikke, det lyder også crazy at sige, men ja. Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg er faktisk lidt ligeglad. Jeg elsker det så meget, og jeg gør det hver dag. Fordi at, jeg har sgu fundet det, som jeg elsker. Og det er det her, jeg vil lave resten af mit liv. Resten af mit liv. Men ja. Jeg tror sgu, at det var det for i dag. Den blev en lige lidt længere video, end jeg havde regnet med. Og ja, sådan er det. Jeg håber, at I kan bruge det til noget alligevel. Kæft, hvor er det flot. Nå. Vi ses næste video, boys.